Ja, velkommen tilbage fra kaffe og kage. Det er selvfølgelig svært at løsrive sig ud fra det. Jeg håber, I har haft lige så gode gruppemøder i partierne eller i det faglige, som vi havde i Socialdemokratiet. Det var en kæmpe talelyst. Og det er jo også det, det handler om. Og ikke kun over kaffebordene. Vi skal i gang med generalforsamlingen. Dem holder vi faktisk kun en af hver fjerde år. Så det er et højdepunkt her. Det er lidt delt op, så vi starter med en debat om det, jeg sagde tidligere i min beretning. Jeg vil sige lidt mere. Og så går vi ellers over til den meget formelle del af det, og blandt andet valg af formand og næstformand. Men til at lede slagets gang, så vil jeg gerne invitere min næstformand, Evan Lønnerup, heroppe på scenen. Og med mindre der er andre kandidater, så er Evan valgt som dirigent. Det er ikke tilfældet. Evan, ordet er dit. Jamen, jeg siger mange tak, og håber, vi kan komme igennem den her lidt specielle generalforsamling, som jo normalt altid bliver holdt en gang om året, men her er der altså en gang hver fjerde år, som vi skal igennem den her. Og jeg skal lige starte med, inden Sten får ordet, og sikre os, at jeg ikke bare kan sende jer hjem med det samme, for det skal jo gerne være lovligt at være her. I hvert fald holde en generalforsamling. Og det er sådan, at det er der indkaldt til 4 uger før generalforsamlingen, og det har vi fået. Og det er også sådan, at hvis vi skal have nogle forslag, så skal det være 2 uger inden generalforsamlingen. Og det, der er dagsordenen, det ved jeg ikke, har du den der op? Den behøver jeg så ikke læse op, for det er sådan set de punkter, vi skal igennem i dag her. Så hvis ikke der er nogen indvendinger mod generalforsamlingens lovlige afholdelse, så kører vi videre, og det er der ikke, kan jeg se. Så skal vi ikke bare sige værsgo til Sten til gennemgang af generalforsamlingen og den debat, der kan blive der. Tak for det, Eben. Jeg vil lige, der ligger en skriftlig beretning på jeres bord. Det er den, som også er forsiden af her, og hvis man ikke har en, så kan man finde dem over i siderne. Jeg vil lige rekapitulere det, som jeg sagde, lige før vi fik de tre politikere på. Hvad er det, DB kan? Vi kan noget. I kan noget lokalt. Vi kan noget nationalt. Vi kan sætte noget strategi sammen med et repræsentantskab, som er valgt i alle regioner, og som bliver suppleret op, sådan at det politisk set fuldstændig dækker det kommunale Danmark, og at de faglige også er godt repræsenteret. Det er forudsætningerne for det her. Og der vil jeg jo sige, at det arbejde, som bestyrelsen eller forretningsudvalget og jeg har gjort gennem det seneste år, eller faktisk lidt længere tilbage, handler meget om at få bibliotekerne ind i forskellige dagsordener. Hvis jeg skal ramse dem op, så handler det om læserlysten og læsningen, bogens betydning. Der har vi sådan set flyttet allerede nogle ting nationalt, og vi fik en finanslov, som også støttede op med konkrete midler, et 2-cifret millionbeløb, som egentlig også, og det er vigtigt, I også er opmærksom på det, som kan søges ud. Vi snakker om bygninger. Der har vi jo hele tiden sagt, at bygninger betyder noget. Regeringen i den seneste finanslov afsatte også et 2-cifret millionbeløb til at, til at man kan søge 10 forskellige steder i Danmark, kan man søge om at skabe et nyt biblioteksrum. Og det, biblioteksrum betyder noget. Oppe i den socialdemokratiske gruppe hørte vi om et eksempel på, hvor man bare flyttede et bibliotek fra bagsiden af et indkøbscenter om til forsiden. Og hvordan det løftede den opmærksomhed, der var på selve biblioteket. Og det var i Gladsaxe, man havde gjort det i Høje Gladsaxe. Det betyder noget, og der er altså en pulje, I kommunalpolitikere sammen med jeres fagfolk kan gå ud og søge. Så handler det om verdensmålene, hvor vi er placeret som, og det har vi jo hørt fra Thomas og også fra Michelle, at det er jo noget,
som også er afsat penge fra finansloven. Og det er jo usædvanligt. Bibliotekerne, i hvert fald folkebibliotekerne, de er jo ikke fundet af staten. Og den sidste ting handler om, hvad kan jeg, det kan jeg sgu ikke engang huske. Men noget, som vi også har arbejdet med i hvert fald, det har handlet om de her e-bøger. Og der var det, hvis vi går 5, 6, 7 år tilbage, jamen så var det ikke bare noget, vi kunne få lov til at låne ud på bibliotekerne. I dag er det nærmest et folkekrav, at de findes. Og det er noget, som vi også arbejder meget med. Det arbejder jeg også med internationalt, fordi jeg sidder i den europæiske division af verdensforbundet, hvor man langt fra i Europa selv har nået så langt, som er i Danmark. Så DB skaber indflydelse på en lang række områder og også resultater. Men det kan vi jo altså kun gøre, hvis vi er sammen med jer. For at dykke yderligere ned i det, så kig lige en beretning. KL, ja måske var det det, jeg lige glemte før. KL kom sidste år med et rigtig, rigtig offensivt bud på, hvad folkebiblioteker er. At folkebiblioteker bare ikke er en samling af materialer. Bibliotekerne er ikke bare for bøger, men biblioteker er faktisk for mennesker og menneskers udvikling. Og det er jeg rigtig glad og stolt over, at vi har været med til at sætte på dagsordenen. Jeg håber også, I har været ude i jeres respektive grupper og diskuteret, hvad I mener, ud fra jeres politiske standpunkter eller ud fra jeres faglige synsvinkler. Og det håber jeg, at vi får en god snak om her også. Hvad for en rolle bibliotekerne skal spille i fremtiden? Hvordan kan vi styrke læsekulturen yderligere? Hvad med det digitale? Hvordan skal vi have kunst- og kulturoplevelser? Også i de små områder. Kan det gøre noget på sundhedsområdet? Ja, der er i hvert fald kulturvitaminer her i Aalborg. Det ved jeg, det er der også mange andre steder. Og så har vi det jo et mødested. Det er så vigtigt, at vi i en kultur eller et samfund, hvor vi har demokrati, at vi faktisk også møder fysisk. Vi havde en lille diskussion i socialdemokratiske gruppe om det var godt nok, at 50% af borgerne brugte biblioteket sådan jævnligt. Det er det selvfølgelig ikke. Det er ærgerligt, at vi ikke har de sidste 50% med. Og det skal man selvfølgelig gøre en kraftig indsats for at komme helt ud. Men der er vi suveræn den kulturinstitution, som flest danskere bor. Det kan man også være glad for. Men selvfølgelig skal ambitionen være, at vi får så mange som muligt med. Og det skal vi på grund af demokratiet og sammenhængskraften i det her samfund. Jeg var på Arbejdermuseet for en 10 år siden, og en af de ting, som rørte mig, det var, at folk fra den sorte firkant i Nørrebro, det første, de gjorde, da de fik Folkets Hus, eller en af de første ting, det var at skabe et bibliotek. Det var ikke bare et bibliotek for bøger, men det var faktisk også et bibliotek, hvor man havde masser af debatter. Det har vi også heldigvis i Danmark, og det er jo noget af det, som jeg har arbejdet med, og som jeg er sikker på, man vil arbejde videre med her i foreningen. Men giv gerne jeres besøg i forhold til det. Verden bevæger sig, det samme gør folkebibliotekerne, men hvor skal vi hen? Og her er spørgsmålet igen, og så vil jeg egentlig ikke sige mere til beretningen, så jeg vil overlade den til salen til yderligere diskussion. Ja, men tak for beretningen, og jeg hører, om der er nogen, der har lyst til at kommentere den, eller komme med forslag, eller et eller andet, som kunne være relevant i den sammenhæng her. Og I må godt lige markere meget markant, fordi det kan være lidt svært lige at få øje på jer derude. Kan det tænkes, at vil du sige noget, Pau? Men der er ikke valg til noget som helst nu, det er du godt klar over. Han er så til et FU-medlem. Ja, det gør vi også. Nu kommer lyden.
Arne, med lydens hastighed. De driller. Men så fik vi den opmærksomhed. Til diskussionen om beretningen, så havde jeg forberedt et indlæg. Og det står jeg så hernede på gulvet og holder. Okay. Jeg mener jo, jeg hedder Pau Østergaard Jensen og er formand for Socialudvalget i Albertslund og lærer dem lidt, så vi opdager, at jeg er kandidat til at blive den nye formand for foreningen. Men til diskussioner om beretningen, altså de danske folkebiblioteker, det er jo en kernesag for demokratiet. Bibliotekerne er lokalt forskellige, og det skal de også have lov til at være. De skal være integreret med lokaldemokratiet og det kommunale selvstyre. Biblioteker er jo en kommunal selvstyreopgave, og derfor er det forskelligt. Det er vigtigt at holde fast i, også i det, der kommer til at ske. Nogle gange er der en meget følelsesladet debat om ny lov på folkebibliotekerne. Og jeg tror, at vi skal have en ny lov. Jeg tror bare, at den vej rundt, man angriber at få en ny lov, er meget vigtig. Fordi uanset hvor stærke vi er i biblioteksverdenen, så tror jeg, at vi står stærkere, hvis vi laver et fællesskab med andre kulturinstitutioner, med nogle af de organisationer, der er medlem af Danmarks Biblioteksforening, med folkeskolernes læringscentraler og med nogle af de uddannelsesinstitutioner på området og andre. Det kunne også være Bibliotekarforbundet og lederne selvfølgelig. I forhold til at skabe en fælles forståelse af, hvad man vil med sådan en lov, før vi begynder at kæmpe kampen for at få en ny lov, så er det lidt vigtigt, at vi har så store muskler som muligt, sådan at når vi, og Danmarks Bibliotekforening er jo også en lobbyorganisation over for det centrale politiske niveau på Folketinget, at vi så i fællesskab med styrke kan gå til dem og kræve en ny lov, der adresserer de behov, vi har ude i bibliotekerne, og fortæller, at det handler ikke om, at der skal stå bøger på en reol alene. Det handler også om brugen af huset. Det handler, som Sten siger, om, at et bibliotek er også et hus for mennesker, ikke nødvendigvis kun et hus for bøger. Og en hel masse af de ting, vi bruger biblioteket til, som er så forskellige rundt i landet, er jo også det, som skal skrives ind i loven, og som ikke står der i dag. Og i den kontekst, hvis det kan lade sig gøre, så har vi brug for en ny lov, og så vil en ny lov være et plus. Hvis en ny lov indeholder en masse begrænsninger, det skal vi forsøge at undgå, fordi den frisætning, der også ligger i loven i dag, er meget vigtig, fordi så kan vi få biblioteket til at være så forskellige rundt i landet. Og så er jeg enig i, at et særligt fokus skal være den halvdel af borgerne i dag, som vi sagde det op på det socialdemokratiske gruppemøde. Der var nogen, der sagde, særligt midaldrende mænd. Og det kan jeg skrive under på, for der er mange af mine venner, som ikke kommer særlig meget på biblioteket. Altså, vi ved jo, at unge, der studerer i en periode af livet, har brug for biblioteket og får en vane om det. Rigtig mange kortuddannede har ikke så stor adgang eller lyst til at komme på biblioteket. De ser ikke et behov i det. Der har vi en særlig opgave. Vi har også en særlig opgave i forhold til mænd, fordi biblioteket kan også noget andet end bare at levere bøger hen over disken. De kan også bekæmpe ulighed og ensomhed og en række andre opgaver, som bliver løst kvalt kulturen, hvor biblioteket kan være et rum for nogle af de ting. Det tror jeg er vigtigt, at vi som forening også tager fat i. Jeg tror, det er det, jeg siger nu. Jeg kunne sige meget mere. Det venter jeg med. Og det, du er bare mod en mikrofon, holder, Kirsten? Ja, jeg holder bare den. Løber med den. Er der andre? Der var en markeret deroppe, ja. I behøver ikke nødvendigvis komme herop, ligesom Pau gjorde. I bør bare blive siddet ned på pladsen. Jeg vil lige nævne, hvad I hedder. Ja, jeg er egentlig ikke en Langeland Kommune. Nu blev der snakket om mangel på midaldrende mænd. Når vi kigger i FN's verdensmål, så er det jo ikke ligefrem dem. Jeg kan rindre have læst, at vi skal tage os særligt fokus på i den sociale integration på kvinder, på børn, på handicappede, på pensionister, på ja, altså stort set alle andre end midaldrende mænd. Men det kan være, at vi skal tage det op i biblioteksregi. Til gengæld så rejser jeg mig for at sige, at jeg synes, vi skylder tre midaldrende mænd, og den ene, Jakob, han sidder nede på en meget stor tak for den indsats, I har leveret i den her periode. Og især til dig, Sten. Jeg ved, hvor meget dit hjerte har banket for vores biblioteker,
Og jeg tænker, at vi har alle sammen haft rigtig meget god gavn af, at du har stået i spidsen for vores forening de sidste 4 år. Ikke mindst også under hele corona, hvor jeg også ved, at du kastede dig ind, da det var farligere at holde en bog end at spille en håndbold. Og forsøgt at få lidt logik også inde på Christiansborg. Det synes jeg, vi skal sige dig tusind tak for. Plus alt det andet, jeg ved, du har gjort. Og jeg håber også, at du ikke forsvinder helt ud, men at du stadigvæk følger med og måske også blander dig lidt en gang imellem. Så jeg ved godt, det er under beretningen, men jeg synes også, det skulle siges højt. Tusind tak til jer alle tre, og så er vi nogen, der sætter pris på midalderne mænd. Det er sgu godt. Jeg skal lige høre, om der er nogen, der skriver referat, for jeg synes, det sidste her, det var vigtigt at få med. Er der flere, der vil ytre sig? Jeg vil godt sige, hvis der er nogen, der vil holde takketaler, så er det altså lidt senere på dagsordenen her, så det må gerne være de ting, som Sten har været inde på i beretningen, så vidt muligt. Og du hedder? Jeg hedder Pia Henriette Friis, og jeg er formand for bibliotekscheferne. Og jeg vil egentlig godt kvittere for, uden at det skal blive et plagiat af det, Jane sagde lige før, men jeg synes faktisk, der er gjort et kæmpe stykke forarbejde fra DB's side hen imod det stykke arbejde, som Pau har fat i, at vi skal have lavet omkring den nye bibliotekslov. Det er noget, vi har talt om, og som jeg har været en af dem, der har talt om det længe. Jeg hører mig selv i kor, jeg ved ikke, om I gør det. Ja, det er lidt besværligt. Anyways. Men jeg vil godt kvittere for, fordi det kommer ikke sig selv, og det er det lobbyarbejde, som jeg synes, I DB er blevet meget tydelige i. Og jeg vil også godt kvittere for det samarbejde i retning mod BCF, og i øvrigt også imod forbundet, og også imod KL. Til eksempel, fordi det, der er så vigtigt, og hvis jeg skal tage lidt med fra den debat, eller mangel på debat, vi havde blandt bibliotekscheferne tidligere, så synes jeg, det handler om at hilse den debat velkommen, og så stå sammen om det, vi er kommet til. For jeg synes, vi er et fantastisk sted, placeret i kommunerne lige nu, på baggrund af alt det arbejde, der er pågået, og så regner lige coronatiden med ind i det. Men vi er faktisk et rigtig fornuftigt sted, hvor vi er blevet det der omdrejningspunkt, som du nævnte før. Så det her, det var sådan lige fra den positive flanke herover. Jeg synes simpelthen, vi skal bruge den gode energi, der er lige nu, og så se at komme videre. Tak for ordet. Ja, tak for det. Og så tror jeg, Sten godt lige vil kommentere de indlæg, der har været. Ja. Nu ender det som det rene takkeri. Men Jane, for dem, der ikke ved det, så har Jane også udført et kæmpe stort stykke arbejde. Hun har sådan set været næstformand her i 2,5 år. Og Evans talent er ufortalt, så har det også været super godt arbejde sammen med dig. Helt fantastisk. Og du har lagt mega meget energi i det. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for, og det ved jeg også, at resten af forretningsudvalget. Til Pia vil jeg også sige tak for samarbejdet med Bibliotekschefforeningen, som Pia er formand for. Det har været super godt. Og så kommer vi til Pau og lov, kan man sige. Fordi det er rigtigt, som Pau siger, vi kommer ingen vegne, hvis vi ikke har en fælles forståelse. Men jeg synes faktisk, at i løbet af de sidste 2-3 år, har vi fået en fælles forståelse. Vi er faktisk kommet så langt, så KL nærmest har lavet et plagiat af det, vi egentlig gerne vil. Så vi mangler kun det sidste skridt. Det håber jeg, at det kommende formandskab, I tager op. Fordi vi er meget aligned. Vi er endda så meget aligned med KL, så de laver noget, hvor man snakker om at tage fat i bibliotekets fulde potentiale. Du nævner det selv. Vi har nævnt det her. Vi har hørt det faktisk fra også lokalpolitikere. Biblioteket kan rigtig, rigtig mange forskellige ting. Det står der bare ikke noget om i den her lov. Der står noget om, at biblioteket er et super godt sted. Både for midalderne kvinder og mænd og dele materialer ud. Men det er måske derfor, at der er nogen, som tøver med at gå ind. Fordi
Hvad er det egentlig derinde? Derfor tror jeg faktisk, det er måske i virkeligheden det allervigtigste omkring en ny bibliotekslov. Det er at sætte en ny narrativ om bibliotekerne, eller et narrativ, som er helt moderne, og helt up to date, og helt det, I leverer. Det gør den nuværende bibliotekslov ikke. Men det har vi så til gengæld hørt en lang række politikere fortælle om, at man arbejder stærkt på. Det synes jeg må være en af de vigtigste opgaver, Danmarks Biblioteksforening har i fremtiden. Ja tak, Sten. Så er der lige en over i det grønne hjørne, lige hvad vi kan sige det. Ja, hej. Tine Segel, formand i Forbundet Kultur og Information. Nu ved jeg jo ikke helt, hvornår at det sådan rigtigt er på sin plads, Sten, men jeg vil i hvert fald også godt lige kvittere til dig særskilt, og en tak for den måde, du har været formand på. Og den måde, du har rækket ud. Jeg startede som formand i 2015, og der tror jeg egentlig, vi kiggede hinanden i øjnene, og så sagde, der er omkring 95%, vi er enige om, lad os følge af den sti sammen, og så når vi er uenige, så kan vi altid skære nogle fronter op. Jeg synes faktisk ikke, der har været meget uenighed. Tværtimod så viser det der samarbejdsvejen, at det jo faktisk er, at det driver os rigtig langt. Det synes jeg, vi hører lidt eksempler på. Det er også det, vi kan se ud af beretningen. Og jeg vil egentlig bare særskilt takke for et samarbejde under en coronakrise, hvor medarbejderne på bibliotekerne jo om nogen også havde et behov for at kunne blive taget hånd om. Og det synes jeg, det var rigtig stærkt, at vi som organisationer kunne stå sammen, også med cheferne, og sende nogle signaler om, hvordan at vi kunne se, at vi kunne løfte nogle ting, og netop også sende signalerne omkring det. Og det var I bannerfører på, og det vil jeg gerne sige tak for. Så er det netop det her med KL. Det er ekstremt vigtigt, at vi nu har et KL, hvor at vi som biblioteksfaglige organisationer og bibliotekspolitiske organisationer kan se, at der netop er nogle perspektiver og nogle dilemmaer, hvor som bliver potentialer, som bliver udfoldet. Og det er jo også i høj grad det. Hele DB 2030, det er I også med på, og vi sørger også for, sådan for medarbejders side i hvert fald, at sikre, at der også er en forankring, sådan så at kompetenceudviklingen også finder sted. Læsekoalitionen, vigtig. Det er vigtigt at holde fast. Jeg synes, formiddagen har vist, at det netop er det, at vi skal fremadrettet også have et fokus på. Og så er jeg jo blevet den heldige overtager af formandsposten i Dialogforum, og nu hvor du så også siger farvel, og hvem vi nu får som formand, så tror jeg bare, det er rigtig vigtigt, at vi som organisationer i bibliotekssektoren netop står sammen, og vi fremadrettet også bliver ved med at udvikle og have en fælles stemme, som der også er blevet sagt. Så tak for samarbejdet, og god vind videre. Ja, jeg tror, Sten samler lidt sammen til sidst her, og vil sige tak for de ting, der er sagt. Men er der flere bemærkninger til Stens beretning? Der var lige en der. Kommer der en højtaler deroppe fra? Ja, undskyld, en mikrofon, ja. Tak. Jeg hedder Jesper Wittenburg, og jeg kommer fra Frederikssund Kommune. Det er måske ikke så meget til beretningen, som lidt til noget af det, der foregår bagved, eller står bagved, som jeg vil sige. Fordi vi, altså det er et par ting, som vi har arbejdet med de sidste par år. Dels har vi flyttet et bibliotek, sådan, så det nu ligger sammen med mellem to skoler i virkeligheden, sådan så vi får en synergieffekt af skolebibliotek og bibliotek sammen. Der har været selvfølgelig nogle udfordringer for skolebibliotekarerne og bibliotekarerne, men det har så også været, de har været med til at udforme det hele. Vi har jo også lidt lokalhistorisk arkiv med der, og det har givet en god synergieffekt, så det er i hvert fald en mulighed for en udvikling, som man kunne overveje. Så har vi jo, som sikkert også mange andre, lavet sådan et samarbejde mellem et af vores hovedbibliotek og to af vores kulturhuse og et museum om at lave mere kultur for altså i samarbejde, hvor vi både udvikler noget selv, og hvor vi køber noget ind. Så det er også en anden form for samarbejde. Så det her handler om, det er nye samarbejder. Det tredje, jeg vil nævne, det er noget, der hedder et frøbibliotek. Det er sådan, at vi har samarbejdet med noget, der hedder Grønne Nabofællesskaber, som er startet en borger i Frederikssund og har bredt sig ret meget ud. Det går simpelthen ud på, at de har stillet nogle frøer, ikke sådan nogle levende frøer, men frø, til rådighed, så kan borgerne komme med deres egen frø, og så kan de få nogle andre frø, så kan de udveksle frø med hinanden. Og det er vi meget spændt på, hvordan det har startet her i foråret, og det kører ind til efteråret, og så skal det så fortsætte næste år, så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Men i hvert fald til inspiration.
Og så i øvrigt, nu er der så mange, der har sagt tak til dig, Sten, og til jer andre to. Så vil jeg vel også sige tak for de mange år, I har været der. Så ja, tak for ordet. Og bare lige en enkelt kommentar til de andre to. Så er jeg den ene, og Jakob sidder dernede som den anden. Så det, han skal stadigvæk blive ved med at arbejde. Så var der en markerer mere dernede, ja. Jeg skal lige have lyd på. Ja. Jeg hedder Tina Pi, og jeg er bibliotekschef på Frederiksberg. Og jeg har også mit eget EKU kørende. Så. Der skal i forhold til Danmarks Biblioteksforening tit det, at det er så svært at gøre arbejdet synligt. Jeg ved selv fra min egen fortid, for mange, mange år siden i foreningen, at der sker så meget rigtig godt lobbyarbejde på alle fronter. Og foreningen har altid lidt under, at det var svært at gøre det synligt. Jeg tænker, at det er det. Så det er sådan, det er. Men der sker også en vis indspisthed, når nu alle organisationerne står og taler til hinanden og taler sammen, som kan gøre det svært for os, der ikke sidder inde i kernen, at vide, hvad der foregår. Der, hvor jeg tænker, at DB her i det sidste år virkelig har trådt i karakter i at være synlig i hverdagen, det er omkring corona. Det er helt fænomenalt, hvad foreningen har gjort der, og hvor meget godt de har gjort for at støtte op. Og jeg tænker, at der kunne være godt at gå i læring på den og se, hvad var det, vi gjorde der, og er der mere, vi kan gøre af den slags. Og så tænker jeg også, at et andet sted, hvor DB rigtig tit bliver synlig, det er, når vi skal have de her meget væsentlige debatter ude i kommunerne. At hvis vi henvender os til Michelle, så kommer Michelle og er med til at sparke den debat i gang. Og det tænker jeg også er et rigtig væsentligt bidrag ude i hverdagen i kommunerne. Jeg havde egentlig den sidste pointe lige omkring det. Jo, det er også nogle af de her regionale møder, der har været på det sidste, hvor at DB også bliver synlig. Så jeg tænker, at der er en super god udvikling i gang på det område, og tak for det. Tak for det. Så er der lige en med hernede på anden bord hernede, der markerer. Du rækker lige hånden op her, så Kirsten kan se dig. Det er rabin. Den anden vej. Derovre, ja. Tak for det, Christine. Jeg vil også gerne sige tusind tak til Sten. Nu har jeg fulgt dig. Nu har vi jo siddet i... Så også sammen, også i kulturudvalget, men har også fulgt dig som formand, og jeg ved også godt, hvor meget du brænder for bibliotekerne, og for at fremme, hvad hedder det, bibliotekernes funktioner rundt omkring i kommunerne. Det jeg egentlig gerne vil sige, det er, at jeg havde på et tidspunkt inviteret børne- og ungebyrådet på mit kontor. Jeg hedder Jort Rabir, jeg sagde, at jeg kommer fra Aarhus, rådmand for kultur- og borgerservice. Inviteret børne- og ungebyrådet til et møde, og hvor jeg sådan spurgte dem i forhold til, hvad er det, vi kan gøre på kulturområdet, som kan gøre, at de så også kan blive både udøvere, men også forbrugere af kultur. Og der spurgte vi dem, hvordan er det med biblioteket? Bruger de biblioteket? Og de unge, som jeg har talt med, de var tre fra børne- og ungebyrådet, de sagde, nej, de bruger ikke biblioteket. Så spurgte jeg dem, kommer I jo slet ikke på nogle af de der biblioteker? Nej, de kommer nogle gange sådan forskellige steder. De kommer også på Dokken. Dokken er faktisk vores hovedbibliotek. Og de kommer tit på vores på Dokken, men de har ikke lige tænkt, at de faktisk også er et bibliotek. Det er jo også lige i forhold til det der med nye bibliotekslov. Altså, hvor meget er de, og hvad er det for nogle service, vi yder på biblioteksområdet, som man ikke nødvendigvis er opmærksom på, er bibliotek. Nu bliver det jo grønne fællesskaber jo også nævnt, som noget af det, som vi jo for eksempel også i Aarhus er at lave partnerskaber på i forhold til, hvordan er det vi på klimaområdet og hele bæredygtighedsområdet, også i forhold til FN's verdensmål. Men uden nødvendigvis, at det der biblioteket jo egentlig markerer sig helt, at det er et biblioteksinitiativ eller biblioteksaktivitet, men hvor der foregår faktisk rigtig meget, eller når biblioteket rækker ud til socialt udsatte borgere rundt omkring, der opdager borgerne ikke nødvendigvis, at det faktisk er biblioteket, der står bag det, men det er også et bibliotek. Noget af det, jeg synes, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er at styrke hele de her partnerskaber i forhold til, hvad de her snitflader mellem kultur- og biblioteksområdet og så en lang række af de velfærdsområder, som bibliotekerne jo rent faktisk også kan og kan levere. Fordi nu bliver der også snakket lidt omkring det der med, hvorfor føler bibliotekerne mindre på budgetterne og i forbindelse med valg.
der tænker jeg, at det er også rigtig vigtigt også at arbejde mere i forhold til nogle af de her partnerskaber. Og så vil jeg bare minde om, at den tidligere KL-formand, Jakob Bornsgaard, som har sendt et KL, på vegne af KL, har sendt et borgmesterbrev til kommunerne om, hvad bibliotekernes værdi for borgerne. Og der tænker jeg, at det kunne være faktisk rigtig godt lige at prøve at genbesøge den og tage den med ind til i forhold til baglandet, og så måske ind i kulturudvalgene og lige drøfte, hvad er det, at bibliotekerne, og hvad er bibliotekernes funktion og værdi, og hvordan er det, de kan være med til at løse en lang række af de udfordringer, vi har i samfundet. Jeg synes faktisk, det var en opfordring til, fordi det er faktisk et rigtig godt brev, der er sendt rundt omkring til kommunerne. Det er ikke i alle kommuner, at det ligesom er gået. Men det kunne være fint i hvert fald lige at tage fat i den. Tak. Så tror jeg, vi har været raden rundt. Så Sten, vil du afrunde med de kommentarer til det, der har været nu, og så ja. Går vi videre til næste punkt på dagsordenen. Det er bare fint. Line var forkvinde for, eller forperson, eller formand, eller for kultur og information. Det har været super lækkert at samarbejde, også med dig. Altså, nogle gange kan jeg faktisk huske, inden jeg blev formand, jamen altså, kan man egentlig samarbejde med en fagforening, når man nu er en interesseorganisation? Det kan man. Og det kan man gøre i den grad. Og det er måske styrken ved den her organisation. Der er ikke så mange, det kan man ikke. Der er en masse, det kan man, og det vil vi. Og det har du også været super eksponent for. Så det har været super godt, jeres indsats ind i det her. Jesper, jeg synes også, dine indspark fra Frederiks Sund omkring, hvad biblioteksrummet kan, det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Og jeg er vild med en idé om at sprede frø, eller flytte frø, eller hvad det var, og få nogle dimensioner ind, som igen fortæller, det handler jo ikke, det handler om intermenneskelig aktion, og ikke så meget om materialer. Tina, jeg er ked af, jeg er glad for, at du siger, at synligheden er blevet større. Vi kæmper med det hele tiden. Det er faktisk noget af det, vi virkelig hele tiden har fokus på. Og du har ret i, at under corona var vi måske endnu tættere med vores medlemmer. Og det skal vi nok huske på. Altså det der med, at I mærker direkte, hvad er det, vi kan. Op i det socialdemokratiske grupperum blev der også snakket om, kan vi ikke få nogle fakta om, hvad er det egentlig, det her bibliotek, det kan i forhold til andre velfærdsområder eller noget andet. Jo, det kan man godt. Og det skal vi måske være bedre til, direktør og alle mulige andre i den der lille bitte sekretariat, fordi vi har faktisk en masse rapporter, en masse fakta, som helt direkte kan komme ud. Jeg viste jo et inspirationskatalog om, hvad kan man gøre med det digitale møde med borgerne. Det er også tænketanken, der er lavet. Så vi har masser af ting, men det er nok en god og vigtig ting at være opmærksom på. Hvad er det? Hvordan kan vi være synlige i dagligdagen? Hvordan kan vi være relevante? En ting er at være lobbyist, men det er også at være servist, eller hvad pokker sådan noget hedder, servicere jer og være tæt på jer. Ja. Så vil jeg sige det der med, at de regionale møder, det var en succes. Det tror jeg virkelig, det var. Det var velbesøgt. Der er også et valg på vej, så det betyder noget. Så vil jeg prale lidt med min egen midtjyske region, som jo er de eneste, som har et stående udvalg under Biblioteksforeningen. Og det kan jeg sige, vi har faktisk alle kommuner med i Region Midtjylland, blandt andet fordi, at vi på politisk plan, på faglig plan, mødes en gang hver anden måned eller noget i den stil. Det gør i hvert fald foreningen tættere. Rabbi, vi skal holde afskeds ceremoni, han har sagt i byrådet her. Og det er rigtigt. Rabbi og jeg, vi var i New York, lige da vi var tiltrådt begge to. Sådan er det i Aarhus Kommune. En gang imellem, så skal man jo tænke stort. Og der blev vi, jeg tror faktisk, vi begge to blev smittet meget af bibliotekstanken. Vi var på et Queens Public Library. Et sted, som i den grad summer af liv. Det blev også en del af inspirationen til Dokken. Og hvad hedder det? Og det har du i hvert fald også i din rådmandstid været meget opmærksom på. Hvad kan biblioteket? Du har jo også selv nogle personlige erfaringer med, hvad biblioteket gør
hvis man kommer fra et andet land og skal ind i det danske samfund. Der har nogle rigtig gode eksempler. Men det må jeg sige, det har du også været god til at vise i de aarhusianske. Og jeg synes, du har en kæmpe pointe omkring synlighed. Når unge mennesker, veloplyste unge mennesker, som sidder i børne- og ungerådet i Aarhus Kommune, kan sige, at vi går ikke på biblioteket, men vi går på dokken. Så spørgsmålet er, om biblioteket har et problem, eller hvad? Vi har, og det er jo lidt ærgerligt, fordi jeg tror faktisk, måske en gang imellem os kommunalpolitikere og andre gode folk, de ikke heller opdager, jamen det, som biblioteket kan, det er meget, meget mere end det her med de her bøger. Det er også derfor, at den her lov er vigtig. Og du har helt ret i med partnerskaber. Og så skriver jeg noget, jeg ikke kan læse. Men du har i hvert fald, det var omkring, hvad hedder det, verdensmål, hvor man i Aarhus er gået hele vejen og også sat, ligesom i Gladsaxe, sat det på alle dagsordner, hvor man skal måle det op. Men man har også simpelthen skabt et verdensrum sted. Det er jo super fedt, og det ligger selvfølgelig ved dokken på biblioteket. Men der er noget, et dilemma, man kan tænke over. Hvordan kan man overse, at man er på biblioteket? Det tror jeg øvrigt også mange gør. Når de går på E-regionen, er de på biblioteket, eller hvor er de henne? Jeg tror ikke, de tænker så meget over det. Men det skal vi selvfølgelig også som organisation være gode til at fortælle. Ja, tak til Sten. Og det var dermed også debatten omkring beretningen her. Og på den måde så bevæger vi os ned til punkt 3, og det er orientering om det her repræsentantskab, godkendte regnskab. Og det gør vi meget enkelt, fordi I har alle sammen fået sendt regnskabet ud, og jeg kan sige, at regnskabet er så også godkendt uændret i forhold til det, I har fået sendt ud. Så det gør vi sådan forholdsvis hurtigt, medmindre der er nogen, der har nogle bemærkninger eller indvendinger mod det. Selvom vi godt nok er skarpe lys her, så kan jeg ikke se nogen, der reagerer på det i hvert fald. Så skal vi ikke bare sige, at I har fået den orientering. Og så er vi dernede, hvor der er måske nogen, der er lidt spændte, nemlig punkt 4. Det er jo sådan, at der skal vælges en politisk formand for Biblioteksforeningen, som afløser for Sten. Sagen er den, at vi har modtaget, der er udleveret bare lige for en praktisk orientering, så er der udleveret 69 stemmesedler, men vi har så også fået lidt informationer om, at det kunne godt gå hen og blive et fredsvalg. Så for at gøre en lang historie meget kort, så vil jeg sådan set bede om at få et forslag, forslag til formandsposten. Ja. Er det? Nej, du skal lige have en mikrofon. Goddag. Jeg hedder Claus Mørkbak Højrup, og jeg er byrådspolitiker i Hjørring Kommune for Venstre. Jeg vil gerne pege på Pau Østergaard Jensen som formand for Danmarks Biblioteksforening. Ja, det vil sige, at Pau er foreslået. Jeg skal høre, om der er andre forslag. Det er der ikke rigtig nogen, der har mod på. Så skal vi ikke sige... Det vil tillykke til Pau, og hvis du gerne vil sige noget, Pau, så må du godt komme op på scenen nu som ny formand. Jeg skal nok have en mikrofon med. Jeg skal nok lige have den der stadigvæk. Tak for valget. Det rører mig. Jeg elsker biblioteker. Det er blevet sagt tidligere i dag. Nu skal I høre, hvorfor. Jeg gik i skole på Frederikssundsvejens skole som lille barn, og jeg gik der ind til 4. klasse. Sådan 3 måneder før sommerferien i 4. klasse, der blev jeg blev mobbet i de mange år, og jeg lærte stort set kun alfabetet. Jeg kunne bogstaverne. 3 måneder før den sommerferie, så blev jeg stoppet af de der bøller, der gik i klassen, og de tæskede mig lidt ned på en parkeringsplads, og ned på brostenene, så endte jeg med at falde rundt. Så stillede de sig op og tissede på mig. Og der besluttede jeg mig for ikke at gå i den skole mere.
Det fik jeg jo ikke rigtig lov til bare at blive væk fra skolen, så jeg gik ned på skolebiblioteket i stedet for. Det accepterede de, fordi at de kunne godt se, at det var ikke så godt for mig at sætte mig ind i den klasse. Så jeg gik ned på skolebiblioteket, og skolebibliotekaren, som dengang var bemandet hele dagen, modtog mig, og jeg sad der, og så bladrede jeg mig igennem de der bøger, som jeg godt kunne stave mig lidt igennem. Ole fik en is, Mette så en ko, de gik en tur og så en sø. Sådan noget. Og så efterhånden, som de der tiden gik ned på det skolebibliotek, så fik jeg stavet mig igennem polobøgerne. Nogle af jer kan huske dem. Og sølvpolobøgerne, som var lidt svære at læse, og efterhånden så kunne jeg læse bøger. Og jeg har læst lige siden. Da vi så ramte sommerferien den sommer, så gik jeg ned på det almindelige folkebibliotek, og de havde fuldstændig samme indstilling til sådan en lille møgeung, der sad der helt alene, og egentlig ikke havde så meget med nogen andre at gøre. Men da jeg så i 5. klasse skulle i skole igen, og de havde fundet en anden klasse til mig, det var så en læseklasse på Sjællandsgade skole, så havde jeg jo sådan set ikke brug for at gå i læseklasse, fordi jeg var den bedste læser i klassen, og jeg havde lært mig selv at læse, fordi jeg havde fået lov. Og der er sikkert en bibliotekar eller to, der undervejs har været nede og fortælle mig lidt om, det ord betyder det, og sådan og sådan. Men stort set så lærte jeg mig selv, fordi jeg fik den ro, som biblioteket kunne give mig. Så I kan godt forestille jer, hvad biblioteker betyder for mig. Og blive formand for Danmarks Biblioteksforening, det er enormt stort. Tak for det. Ja, tillykke endnu en gang til Pau. Og velkommen til arbejdet. Det er jo ikke bare med klapperi. Der er et stort stykke arbejde, der skal laves, Pau. Det er slet ikke kun klapperier. Jeg vil starte som formand med at anbefale Claus Mørkbak Højrup fra Jørgen som næstformand i foreningen. Værsgo. Jamen det er jo lige før, at den nye formand han overtager dirigentjobbet. Så egentlig går det altså ikke. Men nu kan jeg godt acceptere, at du er kommet med et forslag, som vi kan forholde os til. Men, og det er Claus Mørkbak Højrup, som, og det er sådan lige før, det virker sådan lidt sammenspist dernede i hjørnet der, men jeg skal høre for god ordens skyld, om der er andre forslag. Og det er der ikke. Så, Claus, du er valgt. Du må også gerne komme op og lige sige et par ord. Jamen, tak for valget. Jeg hedder som sagt Claus Mørkbak Højrup. Jeg er byrådsmedlem i Jørgen Kommune, hvor jeg sidder siden 2013. Jeg har blandt andet siddet i vores fritid- og kulturudvalg. Det er desværre nedlagt nu. Det er jeg ikke helt tilfreds med. Men det er sådan, det er. For tiden er jeg formand for Jørgen Kommunes sundhed- og ældre- og handicapudvalg. Og jeg har tidligere siddet i forretningsudvalget i den biblioteksforening. Civilt arbejder som lektor på Aalborg Universitet. Dengang jeg stiftede bekendtskab med bibliotekerne, det var i folkeskolen. Indtil jeg var 11 år gammel, der boede jeg i en forstad til Odense. Og der var et skolebibliotek, og det kom jeg meget på. Og en gang om ugen, så kom der en skolebus og holdt et sted. Og så stod vi i kø og væltede bibliotekaren, når vi skulle ind i bussen. Og jeg synes jo egentlig, at det var for lidt, at den kom en gang om ugen. Så det der 10-11 år gammel, der tog jeg cyklen, og så cyklede jeg gennem forstederne ind til Odense og var på Voldsmose Bibliotek og hvad der ellers var sådan inden. Det var lidt mere stille dengang, for at få mig lyststyret. Og nu bliver jeg lidt filosofisk, for jeg tror egentlig, at en af de vigtigste begivenheder i menneskets historie, det var dengang Gutenberg, han opfandt trykpressen, og han begyndte at masseproducere bøger. Hvorfor er det så vigtigt? For hvad er en bog egentlig? Det er sådan en flad ting, som man laver på resterne af træ, og den indeholder nogle masse små underlige symboler, som hopper op i hovedet af os. Men det er sådan nogle symboler, vi kan tolke, og som giver os mulighed for at træde ind i en forfatters bevidsthed. Således at vi kan høre forfatterens stemme, og det er måske en forfatter, der er død for flere århundreder siden, men faktisk kan tale til os gennem det nedskrevne ord. Fordi ord, de strækker sig over tid og rum, og de binder mennesker, som ikke kender hinanden sammen. De tvinger os til at udvikle os, og det er med god grund, at Taliban i Afghanistan, de frygter en 14-årig pige med en bog under armen. Fordi ord, de lærer os at tage stilling, og bøger, de kan nedbryde diktaturer. Undersøgelser viser også, at vi danskere i gennemsnit bruger mere end 3 timer om dagen på reality-tv.
Tænk, hvis vi alle sammen vi kunne læse en bog i en time om dagen, i stedet for. Det vil simpelthen forandre verden. For bøger, de giver kundskab, og det forandrer. Vi ved, at 10-15 års læsning om dagen, det øger ens evne til at forstå andre menneskers tanker og giver os empati. Og det virker også for politikere, har jeg hørt. Så det, vi skal i Danmarks Biblioteksforening, det er at hjælpe med at skabe rammerne for, at vores borgere i vores kommuner har mulighed for let adgang til kultur herunder bibliotekerne. Og dermed også blive aktive medspillere i vores demokratiske samfund. For bibliotekerne er meget mere end bøger på lange, lange reoler. Bibliotekerne de hjælper med at stimulere børns lyst til at læse. Bibliotekerne de kan arbejde tæt sammen med skole og med hjem og med plejecentre. Bibliotekerne kan understøtte mønsterbrydere. Du kommer en rigtig god historie, Pau. Og bibliotekerne kan fremme integrationen. Så vil jeg slutte af med et citat af Victor Hugo, som skrev romanen De Elendige. Og han vil citere for at sige, at den, som åbner en skoledør, lukker et fængsel. Og det vil jeg gerne tage udgangspunkt i, at så omforme det lidt til min eget, og sige, at den, som åbner en biblioteksdør, lukker ned for en hel masse elendighed ude i samfundet. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at arbejde. Tak for alle. Jeg vil ikke klare en gang mere her. Og tillykke med det. Men det stopper jo ikke med det her, så jeg skal lige bede Jakob om at komme herop, fordi nu skal vi have vand en anden næstformand. Ja. Og det er din afdeling, Jakob. Det er det. Så kan det være, der kommer mikrofon på et tidspunkt. Super. Jamen, det er rigtigt. Vi har afholdt faglig valgmøde. Og der var ikke kampvalg. Der var stor enighed om at vælge en virkelig stærk faglig stemme, som brænder for biblioteker og bibliotekstanken, og kender driften og har relationer ud i hele biblioteksverdenen. Så jeg er rigtig glad for at sige, at den faglige næstformand er Annette Wolkenhagen Gott. Er du ikke sød at komme herop, Annette? Og hun skal også lige have en håndholdt mikrofon. Ja. Den har du der. Det er godt, vi har en god direktør. Og må jeg sige, det er også bare dejligt, at der kommer en kvinde op på scenen. Tak skal du have, Jakob, og tak til jer alle sammen. Mit navn er Annette Wolkenhagen Gott. Jeg er bibliotekschef i Allerød, den lille kommune på Nordsjælland. Vi har i 100 år sagt, der skal være fri og lige adgang til information og viden. Os, der arbejder bibliotekerne, vi siger det også hundredvis af gange i vores karriere. Når man siger noget så mange gange, kan det godt blive hverdag. Det skal det også være, fordi at bibliotekerne er en del af hverdagen, og det er en vigtig del af hverdagen. Men når noget bliver hverdag, kan det også blive en lille smule en selvfølge. Så det, jeg vil sige til alle jer politikere, der står her nu, det er, at vi skal også huske at værne om noget så vigtigt. Det må aldrig blive en selvfølge, at der er fri og lige adgang til information. Det er vigtigt. Vi ser det i vores omverden i øjeblikket, hvad der sker, når den ikke eksisterer. Så det vil være mine ord i forhold til, hvor vigtigt det er, at vi har nogle biblioteker, der er stærke biblioteker, der arbejder med relationer, men også fri og lige adgang til information. Tak. Tillykke med det. Jeg skal have en lille krammer. Ja. Ja, men så har vi lige valg overstået, der skulle klares på den her generalforsamling. Og dermed så er vi med os ned til punkt 7, som indkommende forslag. Og så vidt jeg er orienteret, så er der ikke indkommet nogen, og det er rigtigt. Så det er hurtigt klaret. Dermed er vi kommet ned til det sidste punkt, hvor alt kan diskuteres, men ikke noget besluttes. Og der ved jeg i hvert fald, at Sten meget gerne vil have ordet. Ja, det vil jeg meget gerne. Der har jo allerede været anledning til tak. Jeg har virkelig, virkelig været glad for at blive budt ind for til samarbejde i bibliotekernes dialogforum. I har hørt Tine, I har hørt Pia, vi kunne have hørt Erik, vi kunne have hørt mange andre. Og det er nemlig, Danmarks Biblioteksforening er ikke bare en organisation, hvor det kun er folkebiblioteker, der er i fokus. Og vi samarbejder gerne med andre. Det har været en kæmpe fornøjelse.
Jeg vil også gerne fremhæve en lobbyorganisation, som har nok det mindste sekretariat og mål per kapital, eller per hoved, nok den største indflydelse. 4 mennesker sidder der i Varetorv, og det er Michelle og Helen og Jeanette og egentlig også i Tænketanken. Hvad siger du? Og Michael. Og Michael, ja. Undskyld, og Tænketanken er nummer 5. I har virkelig været gode til at servicere mig, have dialog med mig, også når mailen ikke er kommet igennem, eller når der lige skulle laves et eller andet hurtigt update, fordi den verden, hvor jeg har levet i, har jo, jeg har haft 3 forskellige kasketter. Jeg har været folkeskolelærer, så har jeg været byrådsmedlem, og så har jeg også været formand for det her. Så en gang så løber jeg lidt, lidt rundt i nogle af de her ting. Men det her, I har leveret noget helt suverænt, og I er super gode, også til at formidle, men også til at være lobbyister, og være gode til at guide mig. Så vil jeg også gerne sige tak til mit afgående forretningsudvalg, Eman som tror, og virkelig har fyldt rollen ud. Jane, det bliver, ja. Jane, som jeg allerede har takket, men også haft et formidabelt samarbejde med, og også Jakob, som jo vi også har været lidt på de bonede gulve internationalt, og hele forretningsudvalget med Pau og Inge, og ja, det er farligt at begynde at nævne navne her. Ja, det er det. Ja. Men hele forretningsudvalget har været et super godt sted, og selvfølgelig alle de faglige med Lars og Thomas og så videre. Og Anette, ingen nævnt, ingen glemt, eller alle glemt, eller hvad pokker det er. Det har bare været super, super spændende, at jeg så ovenikøbet har fået muligheden for også at være med i det internationale, har bare gjort mit engagement på biblioteksområdet endnu stærkere, at vi også har fået nogle sejre, nogle resultater ud af det, gør jo, at man går glad derfra, eller i seng, eller hvor man går hen, og står op på samme måde. Det har været en fantastisk rejse, og som jeg lige indvidede jer kort i, så startede den jo faktisk især for mig, ikke på som 4. klasses elev i folkeskolen og mødte biblioteket, det gjorde jeg også, men ikke med så stærke historier, som Pau for eksempel lige har fortalt, men både i Åbyhøj, hvor jeg pludselig fandt ud af, hvad biblioteket indeholdt, da vi skulle til at lukke det. Vi fik ikke lukket det. Og også det amerikanske biblioteksvæsen, som vi mødte her. Og så har alle jer andre. Der er virkelig, virkelig mange i den her sal, som jeg har på en eller anden måde haft en relation til, et godt samarbejde med, eller fået en inspiration af. Og det, jeg tænker, I er en sektor, som er dybt inspirerende og mega omstillingsparat og lidt for meget overset. Vi har kæmpet for at gøre det mere tydeligt, og det tror jeg også, at den er blevet, men I får ikke engang alt den ro, som I har fortjent. Så tusind tak for den måde, I har reageret og arbejdet med mig på. Det har været en kæmpe fed rejse de 8 år, jeg har været formand. Tak for det. Tak til Sten. Tusind tak. Og så ved jeg lige den nye formand. Jeg vil lige sige på ordet. Ja, stående applaus. Roses. Røde roser, det er passende til Sten. Dit hjerte sidder til venstre. Det gør det. Tak for samarbejdet. Det har været helt fantastisk. Ja. Og
held og lykke med det fremtid. Ja, og du tak, har en fantastisk tak for jeres oplæg, som du selv sagde. Ja, ja. Det arbejder vi videre på. Det gør vi. Og tak. Ja. Du siger noget i forhold til, du også... En enkelt ting måske. Bare tusind tak for muligheden. Det er simpelthen har været fantastisk at arbejde sammen med jer. Og så vil jeg egentlig bare sige til dig, Sten, som... Altså, tak til hele forretningsvalget, men i særdeleshed tak til dig for den indsats, du har lavet med biblioteker. Den viden, du har om biblioteker, du stiller sig op med kort varsel og sige, det er sådan her, det hænger sammen. Det er ikke altid det, man oplever, og det er fantastisk, at du er der. Og jeg vil sige, at der var en, der spurgte mig en gang, ham der Sten, hvem er han egentlig? Og jeg skulle forklare, at jeg havde... på en trappeopgang, jeg havde 10 sekunder, så du skal se ham lidt som biblioteksborgmester. Og det tænker jeg i virkelighed, det ved jeg godt, det er ikke det helt korrekte term, men det er i hvert fald sådan for mig til dig, at jeg har oplevet dig. Fantastisk stykke arbejde, du har lavet på bibliotekerne. Tak for det. Okay, tak. Men også tak til dig, Jacob, som anden næstformand, for det arbejde, der har været der omkring det der. Det synes jeg har været rigtig fint. De to næstformænd, der er afgående, skal jo også have en blomst. Vi stiller os over her, så kan vi blomst sammen. Og har fortjent en blomst i en del af løsningen, som den har været indtil nu. Tak. Tak. Det er rigtig fornemt. Tak for indsatsen. Ja, kan jeg bruge en til lige? Skal vi have et billede af det her? Ja, det synes jeg da. Ja, hvad skal vi? Ja, det skal vi lige have. Ja, okay. Ja, så er det mere for mig. Ja, klar. Ja, så skal vi have den nye op. Så skal vi lige have den. Ja. Annette, hun er der. Ja. Hvor har vi... Han kom. Den nye næste formand. Vi skal i hvert fald have et billede af Lene. Ja. The new. Ja, skal vi ikke have alle seks? Jo, på et tidspunkt. Ja. Ja. Så kommer vi. Så. Ja, så er vi jo kommet ind. Men der er andre, der har nogle blomster eller et eller andet, de skal have afleveret, så er tiden jo inde nu. Men ellers vil jeg også gerne have lov til at takke af. Og jeg tager sådan lige dirigentstokken væk lige 2 sekunder, fordi jeg vil også godt benytte lejligheden til at sige tak for samarbejdet. Det var ikke så længe som næstformand, men trods alt været med i FU hele perioden her og længere tilbage har jeg også været meget aktiv i hele biblioteksforeningen, så det har været en fantastisk rejse, og det kan man kun blive klogere af. Og ikke desto mindre, så tror jeg, jeg er ikke sikker på, at I hørte den alle sammen, og har I det, så kan I jo bare lave noget andet, mens jeg fortæller den. Men vi var til et møde inde i hvad hedder det, Bellacenteret med Bogforum, og der havde Michelle selvfølgelig arrangeret, sådan at vi var 3 fra biblioteksforeningen, der skulle debattere. Og en fra Aalborg, og så var vi 2 over fra det sjællandske. Og på et tidspunkt, så begyndte man at bruge meget tid på at sige, at vi skal have de sidste 20% med. Det var meget vigtigt. Og så sagde jeg, skal vi altså have gang i debatten. Så jeg sagde, altså, nu skal I prøve lige at høre en gang her. Jeg har aldrig brugt bibliotekerne, det trods for at jeg er med i biblioteksforeningen. Det gør jeg, fordi jeg synes, det er en fantastisk organisation. Og jeg er både blevet bankmand og bankdirektør og borgmester, og jeg skal komme efter at være byrådet og regionsrådet og alle mulige mærketing. Så jeg synes ikke, det var helt så galt, indtil ham fra Aalborg, han sagde, hvis du nu har brugt bibliotekeren, kære ven, så kunne du blive statsminister. Så tak fordi jeg har været med i det her år. Det er et farligt værv, vi har haft. Det er ikke også det, fordi vi røg ud med fuld musik begge 2 til det valg her. Så nu derfor bliver der lige lidt omløblering her i næste stykke tid, men jeg håber, I må få et rigtig godt samarbejde med den nye hold. Det er jeg helt sikker på, det skal nok blive godt. Så og vi holder øje med os, ikke også det? Ja, det gør vi. Og på den måde, så vil jeg sige tusind tak for god ro og orden, og så skal jeg bare lige huske om inden den afgående formand om, at han godt lige må takke dig igen for god ro og orden. Men ved I hvad, det kunne jeg jo så gøre. Tak, dirigenten, for det er sådan, nu er vi en between, ikke? En gammel og en ny formand.
Men tak for myndig ledelse af generalforsamlingen, og tak til jer for jeres deltagelse, og tillykke. Jeg vil også gerne sige tak, fordi jeg har arbejdet meget tæt sammen med jer, og det har været en fantastisk rejse, og jeg glæder mig rigtig meget til den næste rejse med det næste hold. Det synes jeg er fedt. Men jeg glæder mig også til nu, fordi nu skal vi snakke sammen igen. Vi skal have fyraftenskål ude i udstillingsområdet, og I kan blive hængende indtil at I skal hjem og klæde om til galaaften, hvor vi ses nede til galaaften kl. 18.45 på den røde løber, hvor ja, I ved det jo godt, for det står i programmet, at det er galaaften, og at der bliver taget syngende imod jer. Men det kan jo være, at I skal være deltagende. Jeg glæder mig i hvert fald. Men tak for nu. Vi ses om lidt.